Her i Koreas dybe skove fandt man for over 4.000 år siden den kendteste af alle Østens lægeplanter, ginseng. I dag har vi i Vesten lært, hvad asiaterne har vidst i årtusinder, at ginsengplantens rod giver større ydeevne, mere energi, klarer hjernen og hjælper i stressperioder. GMAX indeholder den fineste koreanske ginseng, plus 20 vigtige vitaminer og mineraler. GMAX fås også som ren ginsengtonikum, en koncentreret kur, når du skal præstere noget særligt. GMAX, hvis du vil klare mere. Ambassadørens receptioner er vidt berømte for verdens gode smag. En smag så raffineret, at den altid begejstrer og henrykker gæsterne. Ah, Ferrero Rocher. Delicious. Excellent. Ferrero Rocher, herr ambassadør. I hvor de forkæler os i dag. Ferrero Rocher. Et sikkert tegn på god smag. Nogle af naturens fineste plejestoffer findes i blomstens nektar. Derfor indeholder Respons shampoo, nektar og andre ingredienser, som plejer dit hår. Vask dit hår sundt og blankt med Respons. Den righoldige nektar gør dit hår naturligt smukt, uanset hårtype. Nu også to slags plejende balsam med nektar. Jeg har prøvet at sætte mig ind i det, men det er altså ikke til. Alle de ord, de bruger, sundhedspligt, fortrydelseserstatningsrapport, ejerskifte, forsinkelse og alt det der. Jeg skal jo bare sælge mit hus. Hvad er det, ikke? Og så helst tjene en god skilling for at se. Regne, det kan jeg stadigvæk. Værsgo. Der burde findes et sted, hvor man ikke skulle kunne alle mulige mærkelige ord bare for at sælge sit hus. Ja, det er altså min mening. Få en gratis salgsvurdering hos Nybolig. Inden for 48 timer får du klar besked om dit overskud og hvor hurtigt du kan få solgt. For hos Nybolig, her handles. Vidste du, at Ariel for Tue & Color gør mere end bare at vaske rent? Vores tøj er skabt til at holde i mange, mange år. Det er ikke bare modetøj. Dorte Stamue Peak Performance. Vi laver tøj til fritid, til sport, til alle slags udendørs aktiviteter. Tøjet bliver slidt, og det bliver det at blive brugt, men også at blive vasket. Kvaliteten er der ikke noget i vejen med, men skjorten her ser bare ældre ud, end den egentlig er. Denne nye bomuldsbluse ser gammel ud efter kun 25 vaske i konkurrerende kompakt vaskepulver til hvidvask. Men Ariel for Tue & Color hjælper med til at modvirke både blegning og fnuller i at opstå. Jeg var skeptisk og tænkte, gad vidst om det virker, men det her viser, at det fungerer. Ariel for Tue & Color. Rent tøj, der ser nyt ud længere. Godt tøj, der holder længe. Det er det hele handler om. Hun er tålmodig. Kærlig. Hun beskytter og passer på dem. Den perfekte mor stoler på Whiskas, fordi vi ved, at katte har brug for den helt rigtige ernæring. Og en uimodståelig smag. Så mens hun passer på dem, passer Whiskas på dem alle. Den bedste mad udvikles gennem viden og forståelse. Det er derfor, katte ville vælge Whiskas. Philips har udviklet Hi-Fi Turbo Drive. En af verdens hurtigste videoer. Laserpræcisionen giver dig det klareste og skarpeste billede, du nogensinde har set. Og samtidig forbedrer Studio Picture Control billedkvaliteten, så selv dine ældste bånd ser godt ud. Nej, se. Nej. Jamen dog. Hvor er du blød. Men du er ikke lige så blød som Lampi. Nej. Lampi. Et blødere toiletpapir. Tag det nu ikke så tungt. Året er 1863, og Amerika er på kanten til borgerkrig. Governor is proposing to raise a regiment of Negro soldiers. Ain't no dream. We run away slave, but we come back fighting men. Den sande og voldsomme historie om Amerikas første sorte regiment.
watch who you call a nigger. Then the niggas around here is you. You ain't careful, that's all you ever gonna be. Se Denzel Washington i din Oscar-belønnede Ærens Mark lørdag kl. 22.